Yeah. Ladies and gentlemen. Mine damer og herrer. Kollegaer. Venner, veninder. Kammerater. Ja, jeg startede ud i dag med at tage lidt pis på en, som ikke var her. Nemlig Anders Stjernholm. Nu er han desværre kommet, eller som ude siger, men det er han så, og det er jo dejligt, han er. Anders, jeg fortalte lige lidt om, hvorfor tingene er, som de er, og du er kommet ind på borgen, og måske, ja, vi ved ikke, hvor lang tid du er der, så næste gang på Gudløs Torsdag, så skal vi i hvert fald måske have dig op, hvis du har tid og lyst og lejlighed, og så i hvert fald høre om dine oplevelser derinde. Og hele den svagdag havde jeg faktisk bare lige tænkt med at give dig en tak, og folk skal have lov til at sige tak til Anders Stjernholm for en stor arbejde her på Gudløs Torsdag. Så kom lige herop et øjeblik. Og du er jo kommet på borgen og alt det der, og det skal vi høre rigtig meget mere om en anden gang, men du har travlt for tiden, ikke? Jo, jeg er også lidt smadret i dag. Så. Nej, og så faktisk kan jeg da godt lige annoncere. Jeg er færdig på Christiansborg igen den 3. marts. Jeg kan godt lide, der er lidt blandede følelser. Sidder nogle blå mennesker og tænker, godt, så sker der ikke mere med mine skattepenge. Og så, ja, samtidig så, ja, jeg er desværre ude igen. Jeg er jo kun derinde som supplant. Yeah. Og hvorvidt det betyder, at jeg hopper tilbage her til artistisk selskab på alle mulige måder, det skal jeg lige finde ud af. Ja, det kommer altså en anden god gang. Min anledning var sådan set bare lige at i hvert fald sige tak og tillykke på det der med Christiansborg, selvom det er sådan en kort fornøjelse i første omgang. Det er jo ikke sikkert det sidste gang, at du kommer på borgen. Jeg håber da i hvert fald, at du når de ting, du gerne vil nå. Det synes jeg, du har fortjent. Tak, pænt. Kender du det der, når man får en gave, og så så gaven bare super fed, og man tænker, hold da kæft. Jeg vidste ikke, det var lige præcis det, jeg ønskede, og hvor er det godt tænkt. Kender du det? Det er lang tid siden. Hvis det er fordi, du har en gave, så er den virkelig, så har du solgt den godt nu. Så er jeg spændt. Ja, men det kommer ikke til at ske. Så. Men jeg synes bare alligevel, du skulle have en lille markeringsgave. Så jeg har simpelthen købt den her geniale gave, som er nogle flasker vin. Det var. Jeg havde slet ikke set det komme, for det er lige, hvad jeg havde håbet på. Men de er lidt sjove alligevel, men jeg har lige købt den her over i Føtex. Det er stjernerne fra den nye verden. Ja, altså jeg er jo Jehovas vidne, så det betyder lidt for mig, det med den nye verden. Nå, okay. Og det er sjovt, fordi soltid på druerne betyder alverden for mig, når jeg drikker rødvin. Ja, så, altså, ja, ja. Chile, Cabernet Sauvignon og sådan noget, det kan slet ikke gå galt i byen. Det er lige præcis sådan, jeg godt kan lide. Og så er der en af dem, der hedder Hope's End. Altså, der er ikke noget håb, men damer her, og det synes jeg bare er en lykkelig udgang sammen. Men i hvert fald, tak Anders, du skal have den her gave her med i dag. Tusind tak. Okay. Og vi kommer til at se så meget mere til Anders Stjernholm, det er der ingen tvivl. Så er vi kommet til aftens andet hovednavn, som jeg har glædet mig utrolig meget til at møde her i dag. Jeg skrev til ham, kunne du tænke dig det her og forklare lidt om, hvad Gudløs Torsdag er? Og prompte, så kom der et svar, selvfølgelig. Religion poisons everything, eller et eller andet. Og det synes jeg bare var fedt. Så jeg glæder mig bare til at bede om at byde velkommen til Christian von Hornslet. Von Hornslet. Du kommer her. Jeg holder. Det er bedst at holde vinden, som man siger. skal vi sidde eller stå? Hvad vil du helst? Stå. Du er ja, okay. Mere ærefuldt over. Ja, men det synes jeg også faktisk. Så det skal så slapt. Ja, det er rigtigt. Ja, men jeg beklager den første slappe time, jeg har kørt med her. Og så går det hurtigere. Christian, lad mig lige høre en gang. Hvorfor sagde du egentlig ja til at komme her i dag? Jeg vidste ikke, I fandtes, og jeg... Nå, men det er altid noget, at man måler op. Nu skal jeg være søde. Men jeg er ikke nogen særlig god marketingforening. Men jeg er vild med emnet, og jeg tænkte, det kunne være for rart at møde en masse mennesker, man var enige med for en gang skyld. Altså, det, man kan sidde her og hæppe på hinanden, og... Ja, og så har jeg haft en lang periode her, hvor jeg har dyrket Christopher Hitchens. Jeg ved ikke, hvorfor. Det startede sådan YouTube-shit. Jeg ved godt, hvorfor. Han er fantastisk. Ja, og... Men der skal sige noget sørgeligt lige nu. Okay.
Faktisk så, efter at have været sådan hardcore vokset op i sådan noget katolsk skole i Ordrup, og jeg blev sendt hjem allerede i 6. klasse, fordi jeg sagde, tror I virkelig selv på det shit der, ikke? Men faktisk så vil jeg bare sige, et lille sidespring, at forleden dag oplevede jeg for første gang, at jeg vaklede lidt i min ikke-tro. Okay. Fordi jeg fik at vide, at en af mine sønner havde sådan en genetisk fejl, en sygdom. Mm-hmm. Og så tænkte jeg alligevel et øjeblik, og, altså det er ikke noget, han dør af, men det kan godt være, at det er sådan en bindevævssygdom. Det er sådan rigtig tragisk, sådan 6 år gammel, ikke? Jo. Og så tænkte jeg, fuck. Ja, det tænker man vel. Ja. Ja. Og så... Og så gik jeg tilbage du? til darwinismen igen, ikke? Men, okay. Men jeg var virkelig fucked up lige der. Hvad skal jeg gøre, ikke? Jeg tænkte, at han falder om. Det er sådan noget med, at pulsåren vokser herop for meget, og så eksploderer den. Okay. Når det bliver 30 år. Og det kan jeg høre. Det er jo ikke rart. Ja, det er ikke for ødelægge en god stemning, men... men der er styr på det, og lærerne har styr på det, og det bliver målt hver år fra nu af. Og den eneste, der ikke ved, hvad der foregår, det er ham selv. Ja. Og lærerne, det er jo videnskaben, ikke? Ja. Så lad os kigge for videnskaben, hvor det bliver endnu bedre. Så har jeg en anden søn på 25, som er gået ind i CRISPR. Ved I, hvad det er? Aldrig hørt om det. CRISPR, det er, man kan faktisk lave genmanipulation med ligesom Lego-klodser. Og han går ud på DTU nu, og så har jeg sagt til ham, at jeg allokerer 1 million til ham for at forske det her. Fordi der er noget med, at man kan tage raske gener. Det er noget helt ny teknologi, og DuPont har allerede købt rettighederne til det. Men det er noget med, at man kan bytte om på generne i folk, og der er, det er meget, meget tidlig forskning, men man vil kunne rette op på folks dårlige gener. Okay. På sigt, så... Det gør det allerede, uden at vide resultaterne. Ja, det må vi lige... Du må sende et hold derud. Jamen altså, så er håbet ikke helt ude, måske. Nej. Altså, nej, men det er selvfølgelig trist. Men det du mærkede, det jeg troede så, det er en form for, at et behov for, alligevel, nu kunne det være rart, hvis der var nogen, der lige kunne redde en. Ja, altså den der eskapisme der, måske. Ja, og så bagefter tænkte jeg, det var da utroligt. Sådan en hardcore, kynisk skiderik som mig. Ikke kan pludselig blive sådan, kæft mand, ikke? Who do you turn to, ikke? Har I prøvet det? Ja. Og det minder mig om det klassiske argument, der er for folk, der tror, det er, at de siger til sådan en kulslået ateist, som mig for eksempel, så siger de, ved du hvad, den dag du falder ned med en flyver, så beder du alligevel til Gud, ikke? Mm. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det er i hvert fald blackmail. Så jeg bliver bare endnu mere sur, ikke? Ja. Ja. Jeg tager det som om, jeg var chokket, og så tænkte jeg, okay, det går over, og så gik der et par dage, og så tænkte jeg, ja, hvad det var... Det var en reaktion fra min traumatiske barndom, ikke? Altså fra det der... Ja, eller det kulturelle skole. DNA, ja. Som vi alle sammen er en del af, ikke? Du har jo trods alt gået en katolsk skole, som du selv siger, ikke? I 10 år. Ja. Og Herlus Holm? Ja. Hvis jeg husker, de er mere sådan nationalromantiske. Mere sådan sadistisk-fascistisk. Jeg gik for det. Det var sjovt at gå fra noget, der var sådan lidt religiøst, sadistisk, til noget rent magtorienteret. Ja, ja. Men der står på sovesalen, frygt Gud og gør ret. Ja, selvfølgelig. Og, og halvdelen bliver narkomaner, og halvdelen bliver milliardærer. Og hvor er du landet mellem 2 stole, eller okay, der med det, så skål med det. Er det mit vand, eller dit vand? Det der, det er dit vand. Okay. Og der er mere vand her i. Og jeg kan ikke lave nogen mirakler med det, altså det er bare vand. H2O, ikke? Ja. Cool. Men Christian, jeg har jo fuldt dig. Jeg er ikke specielt kunstkyndig. Altså, jeg kan ikke bryste mig at sige, at jeg ved alt om dansk kunst, og har det totale overblik. For mig så har det været en af de mest interessante, også fordi du har provokeret mig meget en gang imellem, hvor jeg tænker, hvad fanden er meningen med at udstyre en hel... landsby nede i Afrika med ens eget efternavn, eller nu det her med at sælge hjemløse med GPS på og sådan nogle ting. Men så når man så dykker ned i det, så er der faktisk nogle interessante ting i det, så du bevæger dig lidt ud på den kant, der hedder noget med at provokere lidt, ikke? Og det er jo sådan et klassisk tilbagevendende emne med hvordan, altså, hvad er en provokation? Altså,
provokation rent klinisk er jo, at med sådan en fødsel i gang, så der er en nål nede i armen med akupunktur, så reagerer nerverne, og så helbreder den det. Ikke? Så for mig er det, indtil for nylig, der, ja, det er fandme en meget vild uge, fordi jeg snakkede også med en kunsthistoriker. Han siger, at alt det shit, jeg har lavet, det er sådan trojanske heste. Altså, hvis jeg kan få et billede ind til hos en milliardær, hvor der står fuck the poor, ikke? Som jeg lige har solgt det her for nogle uger siden, så et kæmpestort maleri, så finder han ud af en eller anden dag senere, når han sidder ned med sin aftenkaffe, hvor han har sagt, ja, de fattige, de er røvdogne og sådan noget, ikke? Ja. Så siger han, så tænker han, ja, gud, det kan godt være, at vi lige skal lave om på verden, hvor du ved, 10% ejer 100% eller 90%, ikke? Ja. Det kan godt være, at hvis vi ikke snart investerer i de fattige, så enten så kommer de og stiller din fucking sportsvogn en dag, eller også, så er der ikke nogen til at købe jeres lorteprodukter ude i Walmart, ikke? Ja, ja, ja. Altså, der skal være... Jeg er ikke specielt venstreorienteret, men det er meget logik inden for finansiel tænkning, ikke? Jo, det er klart. Og de projekter, som jeg har rodet med, har det der med, at jeg skyder mig selv i foden så meget, at jeg ikke kan løbe. Og så på en eller anden måde, så håber jeg, at de klogeste af jer, og mig selv, finder ud af, at der var en mening med skaldskaben. Ja, ja, ja. Jeg ved ikke, om det her... Så det er en spejling af, hvis min officielle svar er, det er jo det er en spejling af det absurde shit, vi lever i. Ja. På en underholdende måde, ikke? Jo, og det der er det tankevækkende. Jeg ved ikke, om det her det giver nogen mening, men altså, Ozzy Osbourne, sådan heavy metal musiker der, ikke? Han blev jo i 80'erne beskyldt for at have selvmordsbudskaber i hans sange, ikke? Sine sange. Ja, jeg skal ikke sige pronomener. Undskyld, ja. Jeg er ikke gået på hans hold, for helvede. Ja, det er rigtigt. Men i sine sange. Men hvortil han så svarede altså på et eller andet pressekonference. Prøv noget, hvis jeg får mine fans til at gå selvmord, så er der ikke nogen, der køber mine plader. Altså, hvad fanden tænker I på? Men jeg kunne godt tænke mig at blive ved det der med provokation. Det er det samme med Oliver Stone med den der film der, hvor det der unge par tager rundt og slår alle folk ihjel. Der var nogen, der havde gjort det. Nasser Borg Killed. Kunsten har jo ikke noget ansvar. Nej. Fordi folk må jo være voksne og uddannet nok selv til at bestemme, hvad de gør. I den sekulære verden. Jamen, nu er du blevet enig med dig selv om, at vi er enige om alt her, det er sådan en ego-kammer, men altså, vi kommer i mange forskellige afskygninger. Jeg er totalt ytringsfriheds... Ikke sådan, at man har pligt, men man skal have lov til at sige lige præcis, hvad man har lyst til. Så må man selv tage... Men undskyld, jeg tror, jeg afbrød dig. Hvad var det, du ville spørge om lige før? Jamen, det var det her med provokationen. Altså, så gør du det på de her markedsting, men du er også stødt ind, ved jeg. På nogle reaktioner, hvor det var lidt mere hardcore. Kan du fortælle om det? Hvor du bevægede dig ind på et emne, eller du støttede en anden kunstner? Nå ja, for et par år siden, der var der en svensk kunstner, der hedder Dan Park, som jeg mødte gennem en anden skør kanalje, der hedder Uwe Max. Jensen. Ja, og han spurgte mig, om vi ikke skulle lave noget for ham der, fordi nu er de begyndt at sætte kunstnere i spjældet i Sverige. Ikke? Det er sådan noget, man gør i Teheran eller Kina. Og så tænker jeg, at jeg har aldrig været medlem af Livrådet, eller jeg har aldrig været med i noget som helst sådan noget her, hvor man er noget for andre. Og jeg tænkte, nu er det nu. Jeg havde et galleri på Bredgade, og tænkte, nu skal du bare være gammel. Og jeg havde en kriminel indvandrer ansat, og han skulle så være klædt ud som imam. Og så havde jeg sådan et par nazi-uniformer til nogle... Og så ville vi lave sådan et setup. Ej, jeg synes, det lyder fantastisk. Ja, og det er som en slags performance omkring, hvor religion og de her store teorier var så latterlige. Men vi nåede aldrig så langt, fordi der var nogen, angiveligt nogle autonome, der smadrede galleriet fuldstændig, og vi kunne så ikke åbne, og så fik vi dødstrusler, og så bakkede jeg ud på grund af, at de sagde, at de ville slå mine børn ihjel. Så mere er vigtig kunst der heller ikke. Mere vigtig er kunsten heller ikke. Så, jeg, så meget for principperne. Ja, ja. Så jeg, i dag fortryder jeg ikke, fordi jeg fandt ud af, at det var nogle ret ufarlige fætter, der havde gjort det. Men når man har små børn og så videre, så er man en kylling, ikke? Jo, men man skal måske heller ikke køre børnene foran. Hele forløbet var så absurd, for jeg troede, jeg gjorde en god gerning, fordi jeg slogs for alles ytringsfrihed, ikke? Ja. Og de var... Altså, de var jo totalt aggressive af alle parter. Det var så komplekst til sidst, at vi kunne ikke vide, hvem der var hvad, og hvad der var op og ned i den sag.
og så havde vi 200 afrikanere ude foran, det var deres sag, ikke? Og så kom der de der højre nationaler, så kom Trykkefrihedsselskabet, de var alle sammen, det var fuldstændig Monty Python til sidst. Kunst at pisse alle af på én gang, det synes jeg alligevel er meget godt. Men det endte med, at sagen kom blive, udstillingen blev så vist på Christiansborg, ikke? Jeg er oppe hos DF's kontor. Nå, ja. I sidste ende. Mm. Men det, forløbet var jo også interessant, fordi der var ikke nogen, der bakkede op om det. Fordi det var politisk ukorrekt at støtte en, som angiveligt var nazistisk tænkende, den her kunstner. Det var han overhovedet ikke. Hans kunst handler om, hvis man virkelig læser ind i det vil jeg påstå, han handler om det svenske hykleri omkring, at ikke om I kan huske sagen, med, der var tre... afrikanere, der blev hængt under en bro, og så var svenske medier helt op at køre, fordi de troede, det var nynazister. Da de fandt ud af, at det var nogle andre indvandrere, der havde gjort det, så var det ikke så spændende. Ja, det. Og det er det hykleri, han handler om hele tiden. Og det er også lige meget. For mig var sagen omkring, at nu sætter man fandme billedkunstner i spjældet i Skandinavien. Hvad fanden er der gang i? Altså, giv ham en bøde eller spark i røven. Altså, ja. Det var helt gang. Men jeg hørte dig jo i et radioprogram, hvor Anders Stjernholm også var med, hvor I diskuterede den her blasfemiudstilling. Som var på, ja. Var det Ordre? Fuglsanggård eller et eller andet museum, som omhandlede blasfemiens historie eller sådan et eller andet. Ja. Og der manglede nogle lidt signifikante tegninger, kan vi godt sige. Ikke? Det var ligesom om, at et rockmuseum uden at have et billede af Elvis eller sådan et eller andet. Ikke? Sådan et, og cybersex. Hvordan? Ja. Den forstod jeg ikke helt, men altså, cybersex er ok, det er fint. men altså, i forhold til at provokere religion, synes du selv, du har gjort det nok i din kunst? Nu, altså, du er jo du er lidt derude, det kan godt være, at du gør det med de bedste intentioner, men du ender altså med at dele vandet og provokere nogle folk og sådan noget. Ja, altså, det var, men har du gjort det med religionen egentlig? Altså, jeg kan huske et eksempel, det var for 8-10 år siden. Jeg har jo et gallerisamarbejde med en gut i Münster, som ligger nede ved Ruhrdistriktet omkring. Og fortalte ham galleristen mig, at Münster er det næststørste udklækkelsessted for katolske præster. Det er jo det næst rigeste sted for katolicismen. Det er der, de uddanner deres pædofile svin, ikke? Så lavede jeg en udstilling på det der, hvor jeg havde et billede af ham paven der. Hvor der stod alt muligt forfærdeligt med God, says, hvad sagde jeg så, der stod? Jeg har set thank you God. Thank you God for little boys, eller sådan noget. Og så stod der Vatikash for hans store pik, eller sådan noget. Og så hele det, ham den stakkels gallerist, der var kun sådan en tredjedel tilbage på hans mailingliste. Altså det var, du ved, liberale, nytænkende tyskere. Ja. Altså det her, det er jo et spørghul, vi kan sidde her og give en anden ret. Men derude, der er en junglelov, ikke? Der er altså virkelig penge bagved. Og pengene flytter jo stemmer, og stemmerne flytter folk, og så flytter de ud. Men det som jeg lagde mærke til, du sagde med den der Dan Park-ting, og så også det radioprogram om blasfemi, at det kom bag på dig, at religionen stadigvæk betyder så meget. Ja, enten, selv i Danmark i 2018. Ja, enten så lever jeg i en osteklokke i Hellerup, eller også er det jo helt galt. Altså, det er jo, jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen almindelige tænkte mennesker, der overhovedet tror på det pis. Altså, det undrer mig stadigvæk i dag. Nu har jeg lige været i Aalborg, og der har vi åbnet en ny natklub, Hornslet Bar nummer 3. Alle er velkomne. Det. Ja. Det er en invitation. I år for Lala. Det ejer vi også. Jeg er blevet købt op af en koncern, og de har 83 bar, guldhornene og hele lortet, så jeg er blevet en lille... Okay. Ja, det er meget sjovt, og der møder jeg jo de der folk, og der møder jeg faktisk også folk, der stadig tror på det, ikke? Og det er skide sjovt. Det er nærmest som at gå tilbage i tiden og leve i 50'erne. Ikke? Det er sådan lille... Jeg undrer mig over det virkelig. Altså, det gør jeg altså. Men det er jo... I ved meget mere om det jo. Altså, det er... I er i kontakt med den virkelige verden. Ja, jo. Altså, jamen, kunstneren, han skal jo være i kontakt med et eller andet altet, ja. Ikke? Som ja, fordi, kan jeg vil, jeg formidle hellere, det ned til os altså, andre jeg døde. Jeg vil da hellere snakke om Venus Project. Jeg vil hellere snakke om... Tesla. Jeg vil hellere snakke om... ressourcebåret økonomi. Jeg vil snakke om utopier på en anden måde. Jeg gider ikke bruge min usle
10, 12, 15, 20 år, jeg er tilbage til at snakke om sådan noget uddød nekrofil pis. Altså, jeg vil hellere snakke om noget spændende, noget fremtids. Ja. Jeg nægter også at snakke om indvandrere. Jeg nægter at snakke om det der burka-shit. Det er småborgerligt, det er ligegyldigt. Mm. Vi handler om nogle meget større problemer. Vi er ved at drukne i vores eget pis, ikke? Og lort og skrald og energiforbrug og sådan noget. Altså, jeg kan slet ikke forstå, at folk overhovedet har tid til at gå ind i det der pis. Jeg er faktisk ingen. Det bliver jeg nødt til at sige. Vi kører sådan en lille podcast med Anders Stjernholm og undertegnet og Mads Aula fra Humanistisk Samfund, og vi lavede et nyt afsnit her i, var det i går eller forårs, det kan jeg ikke huske, men hvor vi blev enige om, at det er også lidt sjovt, også ateister og os, der arbejder, det er jo politisk forening det her, hvor vi prøver at arbejde for sådan et sekulært samfund, for at sige det kort. Og vi beskæftiger jo os i virkeligheden utroligt indgående med nogle emner, som vi egentlig helst var dybt fri for at diskutere, ikke? Altså, jeg vil også hellere snakke om Elon Musk. Vi tager opvasken. Ja, vi tager opvasken, åbenbart. Det var så vores kapitel. Det er da meget federe at tale om en Tesla, der bliver sendt ud i rummet og sådan nogle ting, ikke? Altså, at se på muligheder i stedet for. Men altså, der skal jo ryddes op på en eller anden måde. Jeg tror naivt igen, at hvis vi fokuserer på lidt større ting, så rydder det små kravlet sig op selv. Ja. Så ligesom sørge for, hvorfor der er krig, og hvorfor der mangler der ferskvand i Mellemøsten, hvorfor der er folkevandringer, hvorfor der, altså det er ikke kun på grund af religion, altså der er også nogle, altså nogle grådige kapitalistiske tanker omkring energiforbrug og ressourcer og pis og lort, ikke? Og nationale og banker og Federal Reserve og bitcoins og sådan noget, ikke? Ja. Der er så meget, der kører. Det er fuldstændig enig med dig. Jeg ser bare sådan på det, at når de så skal overtage et land, fordi de gerne vil have olien, eller kvinderne, eller pengene, eller hvad det nu er, så siger de ikke, at vi skal over have deres olie, og deres kvinder, og deres penge. Så siger de, de er sunnier, ikke? De er nogle svin, ikke? De skal dø, ikke? Og så bruger man en religion som drivkraft. Ja, det er netop den gamle verden. Så vi lever faktisk, altså igen, hvad jeg tror, i sådan et kæmpe paradigmeskift, fordi der er den gamle verden med de gamle problemer med Rothschild og de store konspirationsteorier, Jekyll Island og alt muligt. Ikke? Og så er vi på vej over i en verden, hvor vi faktisk er begyndt at forstå, at der er noget andet på spil. Altså igen for Tesla, eller hvad hedder de, de der singularity-folk og alt det der, ikke? De tænker jo faktisk på, at der er en redning, eller ikke en redning, men en utopi. Det er første gang, jeg har mærket, at der er en utopi, andet end bare fuck, vi bliver arbejdsløse, eller sådan eller andet. Der er en større idé med en positiv tænkning. Ja, hvordan får man den her planet til at huse 9 milliarder mennesker, ikke? Der alle sammen skal have køleskab, ikke? Og DVD'er, og hvad hedder, internet og... Altså, jeg kan jo følge det der, du siger så langt, at det meget religion handler jo om, det var i hvert fald der, hvor jeg selv kommer fra, det handler om efterlivet, utopien, som i øvrigt er ret diffus. Ja. Hos Jehovas vidner, der er det noget med den nye verden, hvor dyrene, man kan klappe alle dyrene, og sådan noget, ikke? Og så er der bare frugt. Og frugt, og masser af frugt. Er de vegetarer i Jehovas? Ja, det bliver det nye verden, tror jeg. Ja. Men jeg havde altid det der, jeg tænkte, jeg skal have røde bøffer i den nye verden. Det kan du ikke, du må ikke spise dyrene, for vi skal leve i fred med dyrene. Men så, jeg har en hel evighed, jeg kan da nå at sådan at gensplice en eller anden plante, hvor der gror engelske bøffer på, ikke? Fordi jeg sagde, selvfølgelig er det godt. Ja, ja. Og så sagde vi selvfølgelig rockmusik i det paradis, ikke? For ellers er det ikke noget paradis. Den kunne altid sådan stikke ind, ikke? Nå. Lad nu det ligge. Men altså, de der utopier der, det handler jo om efterlivet. Det handler ikke om det her liv. Hvorimod den utopi, du taler om, som du ser for eksempel hos Tesla. Ja, jamen det er jo faktisk nogen, der koncentrerer sig om det her liv. Ja, og der er det, jeg tænker lige på det, du sagde før, fordi jeg tager også opvasken. Fordi min opvask, det er, at jeg skubber på de her banale problemer med hjemløshed, og så synes jeg, Afrika, det er et stort hykleri, hvordan vi ligesom tager alle deres råstoffer, og så tvinger dem til at købe vores maskiner, ikke? Jeg synes, det er sjovt, og jeg er ikke, altså igen, jeg er ikke kommunist eller noget, jeg synes bare, det er et sjovt skuespil, der kører, ikke? Og hvis jeg kan skabe den der awareness, og skubbe den hen til, de selv får ideen til at lave noget nyt, ikke? Jeg kan jo ikke, man kan jo ikke opdrage børn til noget, man kan kun vise dem, at prøv lige at se det her, ikke? Synes du, det er sjovt, ikke? Så dit formål med kunsten, det er at fremme, det er en positivistisk tankegang om, hvad vi kan gøre, mere end det er at bryde ting ned. Ja, altså ligesom at skabe en os, der er enlightened, ikke? Ja. Vi må anvise vejen. Det må du godt sige, ja. Det må du godt sige. Vi må anvise vejen, også med stor indsigt og med de gode etiske principper. Vi må anvise vejen for de der ikke finder ud af det.
Hvordan gør man så det, uden at krænke dem dybt? Det gør man ikke, men man sparker dem i røven rigtig hårdt. Jeg har bare brugt kunsten som en... Altså, jeg er jo egentlig arkitekt og sådan en lommefilosof, og jeg har brugt kunsten som et vehicle, fordi det er der, hvor de rige holder til. Det er der, hvor jeg synes også, der er ikke noget smukkere end kirkemusik, ikke? Bare søndag i en kirke. Det er rigtigt. Altså, der er ikke noget... Kulturen, altså finkulturen, bærer jo med sig det adelsmærke, at den igen har en eller anden iboendes idé om en mere retfærdig verden. Det vil jeg gerne argumentere for en dag. Det tager lang tid, ikke? Men der er en eller anden iboende idé. Man kan jo ikke lave, medmindre man arbejder for Hitler-regimet, et negativt kunstværk. Det er jo alt hvad vi sådan, bare det vi står her, gør vi, fordi vi tror på en eller anden måde, vi kan inspirere hinanden til et eller andet shit, ikke? Ja. Ja, men jeg er jo så ikke kunstner på den måde. Jo, du er. Er det? Ja, fordi du er kunstner. Ja, jeg er også kunstner. Du er kunstner, fordi du bruger dig selv i en kontekst, og du skaber diskurser, og du skaber sådan non-verbale rum omkring dig, ikke? Altså, du skaber idéer, og det, I gør her, det er jo også noget med at flytte nogle interessante tanker. Og, altså, for mig er det... Fortsæt. Ja. Det er dejligt. Altså, det synes jeg... jamen, altså, jeg håber, du har ret, altså, fordi man prøver bare at gøre det, man tænker, hvordan kan jeg gøre en forskel? Altså, jeg ved godt, det lyder meget sådan der, og pludselig når jeg gør... Vi er jo opdraget til, ligesom jeg pludselig hopper tilbage og begynder at tro på Gud i 3 sekunder, ikke? Mm. Det bliver jo opdraget til, at kunst er noget, der hænger på væggen, og så er det fint, og så går vi hjem igen, ikke? Altså, det aktivistiske element, det er jo i alle værker. Der er jo ham, der har lavet det her billede. Han har haft sådan en idé om, at hvis nu ham der kigger ud der, så får det også til at tænke på noget særligt. Alle kunstværker, også alle præster og alle demagoger, de vil jo sælge deres budskab. Alt er jo et salg, ikke? Og vi skal bare sælge lidt hårdere end de andre. Ja, DF vil gerne sælge kronjorden, ikke? Altså, hvis det henter den fascistiske... Ja, og kronjorden, det er jo så et billede på en feudal, nedarvet, monarkisk diktaturstat, ikke? Jo. Ej, det er nogle gode formuleringer. Er der nogen, der tager notater her? Vi har det på video, så der skal vi bare lige have planket noget her. Vi er gode for, at vi kan planke dine citater bare. Mere jo bedre. Fedt, bare. Ja. Men Christian, hvad er så... Svaret du har selvfølgelig... Ja, det kan vi lige tage til allersidst. Men jeg tænker, hvad er så dit... Altså, du har selvfølgelig været inde på det, men hvad er så dit sådan ultimative... Hvis du skal komme ned, hvad er dit ultimative formål med kunsten, udover selvfølgelig at blive rig og berømt? Det rigdom og berømthed, det afventer jeg stadig på, men det er et køretøj, et vehicle til at fortsætte, til at fodre den her mærkelige nysgerrighed, som jeg har. Og jeg ved, det er autentisk, fordi jeg kan huske allerede i 5. klasse eller sådan noget, der blev jeg smidt ud af skolebladet, fordi jeg vil lave 2 sider med løgn. Altså, jeg har haft den der... Fake news dengang allerede. Ja, fake news dengang. Og jeg kan huske, at jeg var interesseret i, at allerede dengang lave pis med borgermusikken på sådan en nærmest sådan en lidt lommefilosofisk oplyst måde, og manipulere med mine omgivelser. Jeg havde fantastiske middage med min onde stefar, indtil jeg kom til at holde meget af ham senere, men da jeg var sådan 10-12 år, fik min mor en ny mand, og han var fucking præstesøn, ikke, fra provsten i... Og hver eneste aften påstod jeg, at Gud var død eller ikke fandtes, og så var der bare dårlig stemning. Og så, Christian, gå fra bordet nu! Og så kom jeg heldigvis fra kostskole. Det var stort, og han var så nem at gøre vred. Altså, det er jo det sjove med religiøse mennesker. De er nemme at gøre vrede, og de burde jo have alt, altså de har jo den almægtige på deres side, så de burde jo have overskud til ligesom at sige, I er bare nogle fjol, så hånd I bare igennem, det er fint nok, fordi vi har altså... En anden sjov idé, jeg ikke kom i tanke om, det var, jeg havde jo en au pair engang, eller jeg havde flere, men den første, hun var rigtig, rigtig sød, og hun var meget, meget religiøs, og jeg var den eneste... Nogensinde, hun mødes jo med 300 kristne
eller hvad fanden det egentlig var, inde i Nørrebro-centeret en gang om søndagen, så går de ind, og så giver de nogle penge til den der filippinske præst, der står, og så sidder der 400 filippinere, au pairs, og jeg var den eneste, der nogensinde havde været med som hostfader. Jeg var nysgerrig på, hvad de lavede, og jeg blev taget op på scenen, og jeg skulle fortælle, det var faktisk ret rørende at se, og jeg prøvede altid sådan at fortælle Joy, som hun hed, ja, helt ærligt, hvad, du får 10.000 kroner, hvis du melder dig ud af det der, ikke? Altså, hvem vil jeg sige, hvor ved du fra, at hvem har bildt dig ind, at der er det der shit deroppe, ikke? Så siger hun, at, but Christian, I feel sorry for you. Altså, hun var altid, hun havde bare ondt af mig, ikke? Og det er det mest nedgørende, jeg kunne ikke argumentere imod, at vi hånede sådan, ikke? At 1,44 høj. Jamen, jeg har faktisk prøvet flere gange, når jeg har diskuteret med nogen på Facebook, hvor jeg slutter af med, vi beder for dig, Simon. Altså, jeg var inde på, det var Iben Tranholms væg, jeg kørte på der. Hun er den eneste, der har blokeret mig, så det er det eneste, jeg ved for det. Jeg kunne ikke gøre nogen fortræde hende der, så det var okay. Ja, det er klart. Men du tabte lige tråden, for der var fandme et godt spørgsmål. Jeg har et spørgsmål. Ja, kom med det. Det er dine spørgsmål, jeg har skrevet op. Ja. Og meget tjek. Ja. Hej Christian. Det er blevet rigtig interaktivt nu. Jeg har spurgt om, ikke? Jamen, hvad var den der? Bare for en. Kan du sige noget positivt i religion? Eventuelt blive kunstnerisk inspireret? Altså, det er jo det store, tragiske dilemma, ikke? At hvis du hører altså Bach og kirkemusik, ikke? Det er jo, vi hører det hver dag. Men det var dem, der havde pengene jo til at betale dem for det der bestemte værk, ikke? Det der med Mozarts Requiem og sådan, jeg hører det jo hele tiden, når jeg arbejder, ikke? Hvad skal jeg gøre, ikke? Altså, jeg må sige, at det er arkitekturen, Brunelleschi, Firenze, der er så mange fantastiske, fede ting med det, men der er ikke noget svar på det rigtige andet, end at vi må ligesom videre. Det problemet er, kan man sige, at de nye mæcener, Google og Facebook og hvem der er, de har superkassen, de gør jo ikke det samme. De bygger jo ikke nogen fede store huse, og der vil ikke være noget til den tid. Der er jo ikke nogen. Det er det ubehagelige ved diktatorer og præster og vatikaner. Det er, at de laver alt det her fantastiske, flotte kunst og kultur. Og ja, det er brød og cirkus til folk, ja, ikke? Altså, men det, i dag er det jo. Det siger jo enormt meget om hvordan vi levede det. I dag er der jo ikke. I dag er det gipsvægge og Dubai. Hvor er monumenterne? Er det overhovedet muligt at lave monumenter i dag? Men kunne du ikke prøve det er jo selvfølgelig et dumt spørgsmål, fordi jeg tænker på det der med, at du arbejder med at kommercialisere ting for at sætte fokus på nogle ting. Og så tænker jeg, kunne man ikke kommercialisere religionen så, ud fra sådan en kunstnerisk synsvinkel? Men de er jo rigtig gode til det selv, kan man sige. Den er svær at overgå. Men kunne du ikke købe en kirke eller sådan noget? Altså Hornslets Kirke, hvordan ville den komme til at se ud, og hvad skulle der foregå i den? Ja, altså, det skulle være andet. Hvad skulle man tro på? Det var det, ikke? Altså, så skulle det være sådan en slags ateistisk forening, ikke? Ja. Ja, men altså, vi er jo her. Så hvis du finder en kirke til os en dag, så skal vi nok derop. Det, altså, hele grundpræmissen er jo skæv, ikke? Altså, men ja, nu er der sat noget i gang. Mm-hmm. Ja, okay. Altså, der er jo pengeindsigt, ikke? Jo, der er rigtig meget. Man kunne lave sådan en anden... Vi går tit forbi den der, ham med kasketten inden foran ved Gran biografen. Ja, ja. Det hedder en Scientology. Scientology, ja. Vi har tit sådan, hvem tør gå ind og sætte sig? Hvor mange sekunder får du, før du får noget i hovedet, ikke? Altså, det er en. Gå ind og tage en 1-meter-test, ja. Og se om du nogensinde kommer ud igen, ikke? Ja. Men altså, det er jeg da glad for. Altså, jeg vil bare sige, at de royalties, der eventuelt skulle tilfalde her, dem vil jeg give videre til, ja. For eksempel et godt formål. Du bliver ypperste præst. Jeg bliver ypperste præst. Jamen, det er, vi har lavet en aftale, jeg kan godt se det. Christian, jeg er utroligt glad for, at du kom, men du har jo taget noget med til os i dag. Vil du ikke lige forklare mig, hvad du har tænkt dig? Jeg har bare taget noget merchandise med, fordi vi skal lave penge hele tiden, og de her plakater koster normalt 400 kroner på nettet. Og i dag bliver de ovenikøbet signeret,
og så kan man få dem for 200. Og at man kan sælge dem i morgen på Laurits for 1000, hvis jeg har signeret dem. Ja. Og så donere til ATT selskab. Så det kan I jo benytte af. Christian, tusind tak, for at du kom. Christian Hornslet. Og så vil jeg bare lige sige, at jeg har lagt sådan nogle her, de ligger ude i baren. Det er sådan nogle, du skal også have en, Christian. Det er sådan nogle nej tak til reklameskilte, hvor at dem man kan få på posthuset nu, det gælder ikke Kirkebladet. Det er undtaget den ordning. Så vi har lavet en, hvor de er med, og det gælder fra 2017, fordi vi lavede dem sidste år, og de gælder ind til dommedagen. Så tag et par stykker med dem, sæt dem på jeres postkasse og jeres nabos postkasse gerne. Tak for i dag. Næste gudløs torsdag. Kan jeg lige pludselig ikke huske datoen på, selvom jeg har øvet mig på den. Kan du huske, hvornår det er, Maria? Vi poster det meget hurtigt ude. Vi har faktisk fået lavet datoer til resten af året her. Og vi prøver også at køre nogle arrangementer i Aarhus og i Odense, sådan, så hele det ganske danske land kan blive velsignet med den her lille treat, som jeg hedder Gudløs Torsdag. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I kom, og tusind tak til vores gæster, Christian Hornslet og Katarina Andersen. Så er det op.